Hej sammen og velkommen til den her video. I dag så kommer jeg til at lave sådan min følgerstyre min dag min følgerstyre mit liv for en dag. Ja, fordi det er der rigtig mange der har lavet, og så tænker jeg også rigtig godt at lave det, og jeg synes også det er mega spændende, så det vil jeg gøre i dag. Og når den her video er lagt op, så kan I selvfølgelig ikke svare på alle de der spørgsmål jeg har spurgt jer om, men I kan være med i min fremtidige videoer med, hvor jeg også laver sådan her videoer, og så kan I følge min Instagram, den vil lige stå her. Men ja, tror jeg bare lige vil komme i gang, og jeg skal spørge om jeg må stå op eller om jeg må gå op og tage noget morgenmad, så det går vi lige ind og spørger om på ind på min Instagram. Så har jeg lige lagt det her billede på Instagram. Og nu venter jeg bare lige sådan 5 minutter eller sådan noget lige med at se, hvem jeg har stemt på. Og jeg håber selvfølgelig, at jeg må stå op, fordi nu har jeg lagt her i sengen lidt ned tiden lige nu. Så jeg håber selvfølgelig, at jeg må stå op. Men ja, nu venter vi lige 5 minutter, og så ser vi, hvad I har svaret. Så har jeg lige ventet 10 minutters tid, og som I kan se her. Så der er 71%, der har stemt for, at jeg må stå op, og 29%, der har stemt for, at jeg skal blive i min seng. Så nu vil jeg stå op, og så vil jeg finde ud af, hvad jeg skal. Om jeg skal have morgenmad, eller om jeg skal gå i bad. Så ja, det finder vi lige ud af lige om lidt. Okay, nu er jeg kommet op, og nu skal jeg til at stemme, om jeg må gå op og tage noget morgenmad, eller om jeg sådan skal redde mit hår og lægge noget makeup og sådan lidt. Så det vil jeg stemme nu, om jeg må lægge noget makeup, eller om jeg må gå op og tage noget morgenmad. Min stemme, den er sådan lidt, den er lidt hæs og sådan, fordi vi var for på sommeren i går, og jeg prøvede orkanen for first time in my life. Så jeg er selvfølgelig mega stolt over det og sådan noget, og jeg prøvede også falken og sådan noget, og jeg er meget sådan bangebuks til sådan nogle ting, så jeg skreg af helvedes til, okay, så min hals, den er sådan... Den er ret øm og sådan lidt, så håber jeg lige, I kan bære med, men nu vil jeg lige gerne stemme om, hvad jeg må. Så har jeg lagt det her billede på Instagram. Nu vender jeg lige 10 minutter til, at der kommer nogle meninger og sådan noget, og så vender jeg egentlig bare tilbage. Okay, nu har jeg lige ventet sådan 10 minutters tid, og der er overraskende mange, der faktisk har stemt på, at jeg skal lægge makeup, som I også lige kan se her. 83% har sagt, at jeg skal lægge makeup, og 17% har sagt, at jeg skal gå op og tage noget morgenmad. Så nu vil jeg lægge noget makeup, og det bliver altså ikke sådan noget vildt noget. Det bliver bare sådan en hurtig hverdag, noget øjenbryn, mascara og sådan noget concealer. Men ja, der er faktisk overraskende mange, der gad at have det, så det er jo mega fedt. Men nu kan jeg altså ikke få noget morgenmad, så det er jo... Men jeg tænker bare, at lave lige en get ready with me hurtigt. Jamen, jeg redder lige hurtigt min bryn ud. Og så det, jeg plejer sådan at bruge til min bryn, det er egentlig bare sådan den her fra Essence. Og jeg synes, den er mega god, fordi jeg har lige brugt min sådan en her pin op. Sådan en her pin, jeg rigtig godt kan lide. Det er meget nemt lige at gøre sådan om morgenen og sådan noget. Men den har jeg lige brugt op, så nu skal jeg lige finde noget alternativ, imens at jeg finder den der igen. Og en børste, jeg så bruger, det er den her Real Technique, og det er den, der hedder Slanted Brow Brush. Og den er sådan lidt skrå, hvilket sådan gør det nemmere sådan at være en farve. Så jeg prøver bare lige lidt min børste ned i, og så begynder jeg bare at farve mig brow. Og min bryn er jo ikke så store, så det er ikke sådan, altså de bliver ikke sådan så meget tydeligere, end de er nu sådan. Ja, yeah. Det var egentlig bare det, jeg gør ved min bryn. Jeg kan godt lige sådan farve det her, jeg kan ikke så godt lige farve det her inde, fordi så bliver det bare mega grimt og sådan noget. Så ja, yeah. Nu vil jeg lige lægge mit mascara. Jeg vil også lige vise, hvad jeg plejer at bruge. Jeg plejer at bruge min øjenvippebukker selvfølgelig. Den bukker jeg egentlig bare. Og så de bukker. Og så kan jeg godt lige, inden jeg bruger sådan en mascara, så kan jeg godt lige bruge den her først. Det er sådan en Lash & Brow, sådan en uden farve i. Og det kan jeg godt lige sådan at starte med, og så bruge sådan en mascara bagefter. Fordi jeg synes sådan, at den gør dem længere, den her. Og så, ja, så bliver ens øjenvipper også længere, når man tager mascara på. Sådan der. Ses, mor! Og den mascara, jeg bruger, det er så den her fra Essence, og jeg synes, den er sindssygt god. Jeg kan også rigtig godt lide den fra MAC, men den har jeg lige fået brugt op, så... Ja, jeg bruger den her fra Essence, og det er den, der hedder Maximum Definition Volume Mascara. Og den synes jeg også er sindssygt god, fordi den har bare en sindssygt flot børst. Så den tager vi på her. Ja, den gør den sådan, øjenvipperne sådan meget sådan, ja, lange. Den gør den ikke sådan clumpy og sådan noget, det kan jeg godt lide. Den gør den bare sådan længere, og det synes jeg, det er mega godt. Der er sådan nogen, de kan godt lide, når de sådan er meget clumpy og sådan. Ej, det kan jeg slet ikke klare. Jeg kan godt lide det til, at sådan er naturligt og sådan. Så yeah. Og der har også været meget eksamen, og faktisk, ja, for jeg går ind i klasse. Og det går ikke så godt for mig til eksamen, og jeg har heller ikke lyst til at fortælle det, fordi altså, folk kan bare selv spørge, og så skal jeg nok sige det. Men jeg kan i hvert fald sige, at det gik ikke, som jeg havde forventet. Sådan. Altså, jeg synes, det gik godt selv til prøverne, men det gik ikke godt sådan. Så det har jeg ikke lyst til at fortælle, og det håber jeg, at I forstår. Men jeg tænkte bare, at det var sådan, hvad det her makeup look, og jeg ved godt, at det ikke var så meget, men det her, det er bare sådan min hverdags makeup faktisk sådan er. Og så kan jeg godt lige putte noget læb på med på faktisk, og jeg bruger tit den her fra Carmex. Og så kommer jeg bare lidt ud her, og lidt mere. Og jeg har jo sommerferie.
Fordi at nu har vi jo læseferie, og det er på en måde også sådan sommerferie, fordi så skal vi ikke i skole mere. Jeg skal godt nok lige i skole i morgen, fordi der har vi sådan noget vejledning i vores naturfagsprøver. Og jeg håber selvfølgelig, at det kommer til at gå mega godt. Jeg bruger lige også lige den her til min bryn, den er fra normal af. Jeg synes, den er sindssygt god. Jeg har købt den her over sådan mange gange. Og det er sådan en, der har farve i, og den kan godt lige sådan lige gøre det herude. Så det gør vi lige. Men i morgen, der skal jeg i skole fra kl. 8 til kl. 3, så det er faktisk en helt normal skoledag i morgen. Sådan kind of på en måde, fordi det er jo læseprøve. Nej, læseferie på en eller anden måde. Men jeg glæder mig, fordi at jeg vil gerne have en høj karakter i fysik, fordi ja, det fik jeg ikke sådan i de andre prøver, så det vil jeg selvfølgelig gerne prøve at gøre nu, og nu har man så også sådan en partner med, altså nu er man ikke alene om en eksamen, nu har man ligesom en med. Så ja, fuck, de blev lidt nok. Men ja, det var bare lige det. Og nu tror jeg også bare lige, at jeg vil tage nogle smykker på lidt, og så ved jeg ikke, jeg skal jo have morgenmad, så det skal jeg lige finde ud af. Men ellers nu vil jeg egentlig bare sådan spørge, sådan, om jeg skal gå en tur, eller om jeg skal rydde op på mit værelse, fordi der er sådan lidt rodet. Så jeg vil spørge, om jeg må gå en tur, eller fordi så skal vi på adventure, eller sådan, finde ud af et eller andet, vi skal lave. Eller om jeg så må rydde op på mit værelse. Nu har jeg lige lagt det her billede på Instagram. Og nu venter jeg bare på, om hvad jeg må. Så venter vi bare lige 10 minutter igen, og så ser vi, hvad der sker. Okay, nu har jeg lige ventet her i min seng, fordi at, jeg skulle lige vente lidt. Men nu har I stemt, og I kan lige se her, hvad I har stemt. Så der er 67%, der har svaret, at jeg skal gå en tur, og 33%, der sådan har svaret, at jeg skal rydde op. Så nu vil jeg gå en tur, og jeg har faktisk overhovedet ikke planlagt noget, så vi går bare ud i den tur, and så finder ud af, hvad vi skal lave. Så nu går jeg lige ud og gå på alt sådan noget, og så finder ud af, hvad vi skal lave udenfor. Perfekt. Og så tager jeg bare lige sådan nogle klipper her på. Okay, så er vi kommet udenfor, og ved I, hvad jeg lige fandt ud af? Det er fordi, den her jakke, den har jeg ikke haft på i mere lang tid. Og så fandt jeg lige min yndlingslæb på med i den. Er det ikke sejt? Men jeg ved ikke rigtig, hvad vi sådan skal lave. Jeg er lige hjemme, så jeg tænker bare, at vi går lidt rundt sådan her. Så der er en sti her, så der går vi lige hen. Og jeg ved sådan, der er en legeplads hernede, så der kan vi også lige gå ned og kigge. Så der går vi lige hen og gynger lidt, tænker jeg. Ja, så gynger vi bare. Ej, prøv at se her. Der er sådan... Ej, hvor er det uhyggeligt, det her. Det ligner sådan blod, der er på træerne der. Jeg kan ikke lide det her. Ikke engang lige at være uden for alene. Men... Jeg synes faktisk, det er mega uhyggeligt at gå sådan her, prøv at se. Jeg troede lige, det var en mand, der gik der. Jeg var faktisk gerne hjemme nu, jeg synes, det er uhyggeligt. Men der er sådan en sti her, jeg lige kan gå igennem. Hej du! Ej, der er sådan en bænk i vandet faktisk. Og der er åkender også. Lige der. I hvert fald åbner der, og så er der en bænk, der bare står. Og jeg tør ikke gå ud på den. Der er for langt. Men ja, det er søen. Og nu tror jeg faktisk bare, at jeg vil smutte hjem igen, fordi nu har jeg gået en tur og oplevet en masse ting. Så nu ses vi egentlig bare derhjemme. Så er jeg lige kommet hjem, og det var faktisk overraskende hårdt, fordi der var faktisk varmt. Så nu vil jeg gerne spørge inde på min Instagram, om jeg må gå i bad, eller om jeg må se serier inde på sådan Viaplay og alt sådan noget. Så det vil jeg gå ind og spørge nu, om jeg må se serie, eller om jeg må gå i bad. Så ja, det går jeg ind og spørger om nu. Så har jeg lige lagt det her billede på Instagram. Og nu venter jeg til, at I svarer, hvad jeg må. Så ja, nu venter jeg egentlig bare lige 10 minutter på, at I får svaret på, hvad jeg må. Og så vender jeg egentlig bare tilbage. Så har jeg lige ventet min seng igen her. Og I kan lige se her, hvad I har stemt. Så 71% siger, at jeg skal gå i bad. Og 29% siger, at jeg skal se serier. Så nu vil jeg gå i bad. Og det var også lige det, jeg håbede på. Så nu vil jeg lige gå i bad. Og I kan lige se, hvad for nogle shampoo og sådan noget, jeg bruger. Så ja. Don't make me cry. Men de shampooer, som jeg plejer at bruge, det er
de her fra Sunsilk. Ja, så nu vil jeg lige gå i the bath and wash my hair. Så ja. Så er jeg lige kommet ud af badet, og det var mega dejligt. Jeg er lige kommet ud af badet, og det var mega dejligt, og nu skal jeg til op og have noget at spise. Og den her gang, så spørger jeg ikke, om jeg må komme op og spise, eller om jeg må få noget mad, eller om jeg skal blive i seng. Eller... Nu går jeg op og finder noget at spise, og så skal I vælge mellem, hvad for noget det er, fordi at I må vælge mellem, hvad for noget jeg skal spise. Så det vil jeg lige gøre lidt, når jeg har fået ret mit hår ud. Så ja. Okay, nu er jeg kommet op i køkkenet, og nu skal I bestemme, hvad jeg skal have at spise. Og I kan vælge, om det skal være koldskål med sådan noget crushly, eller om jeg skal have den durum fra i går, vi fik til aften. Og jeg håber selvfølgelig, at I vælger durum, for det er det, jeg har allermest lyst til. Så nu lægger jeg lige det her billede på Instagram, og så får I lov til at bestemme, hvad det er, jeg skal spise. Nu har jeg lagt billedet på Instagram, som I kan se her. Og jeg håber selvfølgelig, at I stemmer for durum, fordi jeg gider ikke have koldskål, og jeg vil have durum. Så jeg håber selvfølgelig, at I stemmer for den, men nu vender jeg bare lidt 10 minutters tid, og så ser jeg, hvad I har stemt på. Ja, nu har jeg lige ventet. Jeg har faktisk ventet 20 minutter nu, så det er mega lang tid. Men I kan lige se her, hvordan meningsmålingen den ser ud. Så 56% har svaret, at jeg skal have durum. Og 44% har svaret, at jeg skal have koldskål. Så jeg har valgt koldskål. I er mega træls. Altså, det skal jeg ikke have. Jeg skal have durum, okay? Så nu vil jeg varme den her bassemand, og så skal vi have durum. Let's go. Men ja, nu tror jeg egentlig bare sådan, at jeg vil slutte den her video af, fordi at der kommer ikke rigtig til at ske mere. Jeg ved godt, klokken den er også kun sådan 3 lige nu, så sådan, der er næsten ikke gået sådan, så lang tid og sådan noget. Men jeg kommer ikke til at lave mere i dag, sådan, altså aftensmad tænker jeg ikke sådan rigtig sådan skal bestemme, fordi det laver mine forældre bare eller et eller andet sådan. Så ja, og så skal jeg bare have lagt en video ud og sådan noget, så der kommer ikke rigtig til sådan at ske så meget. Men ja, ellers så håber jeg bare, at I kunne lide den her video. Jeg håber selvfølgelig, at I kan lide sådan nogle videoer her, for jeg vil sindssygt gerne lave sådan nogle her igen. Men ja, ellers så ses vi bare i min næste video. Hej hej!